Det at være vinduespusser, det er skæfer, det er skusser. Sjov at stå og kigge gennem ruden. Altså, mens man står og pusser, ser man piger i søde trusser. Sommetider ser man dem også uden. Pigerne er smarte, overgangen er lidt stor. Når man hen ad aften kommer hjem til lille mor. Det er ikke til at se, hvad der er oppe eller nede, eller inde, eller ude, eller hvad. Men jeg elsker nu min kone, selvom hun har lår i skoene. Hun blev skønhedsdronning 1927, ja. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det. Men min kone er en god og kærlig sjæl. Hvad hører det af Venusmålene, efterhånden er blilde bålene? Man er heller ikke nogen Tarzan-sager for særlig. Det her yoga skulle man dyrke, det giver kraft, det giver styrke og balance, siger de. Der er nogen snakken. Folk, der helt har mistet modet, de skal bare stå på hovedet et par timer. Jeg har prøvet det. Jeg fik så ondt i nakken. Så var det ikke til at se, hvad der var oppe eller nede. Men rent fysisk vil jeg være blandt nummer et. Så jeg er begyndt at bokse, for at musklerne kan vokse. Bokselæren siger, at de er vokset lidt. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det. Men de er der. Men også er det fedt. Danmark ejer tre prinsesser, hver har deres interesser. Men Margrethes, det går mest i dybden. Det er disse oldtidsminder, som Margrethe går og finder, når hun går og graver i Egypten. Pludselig, som Margrethe går og graver, siger det klir. Så er det en knokle, og hun tager den op og siger, det er ikke til at se, hvad der er oppe eller nede. Men Margrethe samler altid sine ben. Oldtidsfund vil hun erhverve. Pludselig finder hun en skærve, og hun råber, bedfar, se, det er kong Ramses skaldsten. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det. Kong Gustav, han er også eminent. Alt, hvad Margrethe får på spaden, under ørken over fladen, når det samles, bliver det levende omtrent. Men Margrethes yngste søster, hun har ganske andre lyster. Anne-Marie går ikke op i oldtidsfund. Hun vil ikke gå og skovle efter sådan en gammel knogle. Hun har Konstantin, og når han skriver breve, jubler hun. Det er ikke til at sige, hvad der er oppe eller nede. Men jeg elsker, hvad han skriver hvert et ord. Kongen siger, Anne-Marie, du vil giftes, hør nu lige, du er kun 16. Men så siger det lille nord, det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det. Og for resten har jeg fået lov af mor. Danmarks travle statsminister, kram og far, her og hister, rundt og prækker, gå og holde taler. Travle mænd må have et hobby, noget som de kan gå op i, når de slapper af dagens kvæler. Bumholdt han kan digte, Krag han har et stafali. Og når han har fri, så maler han en maleri.
Det er ikke til at se, hvad der er oppe eller nede. Kragen maler kun for sjov på egen vej. Helle kigger på hans lærred, og så siger hun, jamen hvad er alt, det skal ligne det, du maler. Og så siger han, det er sgu dig. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved det. Men hun jubler, lille skat, du har talent. Jeg synes godt om maleriet, jeg vil have det, jeg kan lide det glimrende. Og bare det bliver vægt. Kraver udenrigsminister før i tiden, og det sidste han var født til, han var fiks og elegant. Men da han så avancerede, blev vort land repræsenteret af Per Hækkerup. Og det er jo en anden slags gesandt. For det er ikke til at se, hvad der er oppe eller nede. Vi kunne lige så godt have sendt en sexement. Karl han kom så fikst med Helle, men jeg har lavet mig fortælle, at Per Hækkerup er mere intelligent. Det er ikke til at se det, hvis man ikke lige ved. Nå for fanden, der er hans bror med en betjent. Thank you.